Næste løvefod. Jeg er ved at bryde igennem. Og så står der høstanemoner. De er inde, de er også godt på vej. Og de hvide tulipaner kommer over det hele. Og de har der en 7-8 over på banen, og de bliver lige ved med at komme til 5 af dem. Og her står der rødbladet. Klokketuske. Det er 4 stykker. Det også dækker fint på dem. Og her er der en par rødbusk, som efterhånden har fået noget højde. Kommer lidt op i lyset for nogle der. Her har vi så noget med vores rosa multiflora. Mariebær hedder den også. Eller kinesisk klatrerose. Og den er jo egentlig så smuk og sød. Så den får lov